Første gang jeg sådan bliver bekendt med interessen, det er, da jeg vågner i Tønder. Vi er på en træningslejr, og jeg vågner en morgen og kan mærke, at min mobil den er helt vildt varm. Og der er her allerede god gang i interessen fra peruanske fans. Ja, men det var helt vildt. Det var en stor oplevelse, og jeg var blevet advaret lidt om det fra forbundets side, men jeg vil sige, at den måde, de ligesom modtog mig, og al den kærlighed, de viste mig, det var helt vanvittigt. Og selvom jeg havde forberedt mig en lille smule, så kunne man ikke forberede sig på det der. Det var godt nok en stor oplevelse. Først og fremmest var det en kulturændring. Altså man kunne mærke den måde, den aggressivitet og den tilstedeværelse, der var i træningerne, var helt anderledes. De var verbale på en anden måde på banen, og deres intensitet i tacklingerne var anderledes. Så der var hele det her setup omkring holdet var virkelig professionelt. Og der var noget, man skulle tilvænne sig der. Så var der selvfølgelig en sprogbarriere, så jeg skulle finde ud af, hvordan med arme og ben, at jeg kunne kommunikere med de andre. Fordi at de ikke forstod så godt engelsk, og jeg ikke forstod spansk selvfølgelig. Jeg møder ind på kampdag på et kæmpe stadion med live DJ og røgkanoner og fontæner. Så fuldstændig spillet op til lir. Hele stadion og selvfølgelig en masse fans, som ville gerne vise deres kærlighed til Chile. Så modtagelsen på stadion var jo ikke, som man havde ønsket, fordi man blev buet ud igen nærmest. Men kæmpe oplevelse, og selvfølgelig ærgerligt, at man ikke får lov til at komme på banen, men sådan er det nu engang. Det er vanvittigt engagerede fans, og de viser deres kærlighed på en helt anden måde, og de er verbale, og de er overbrusende på så mange måder. Og vil så gerne vise deres kærlighed til os spillere, og det så man i takt af, hvordan de var mødt op efter nogle af de træninger, vi havde, når vi kom hjem til hotellet igen. Så stod der 300-400 fans ude foran hotellet og bare sang og skreg for at vise den støtte, de nu engang havde til holdet. Jamen det er klart, det er gået helt amok. Særligt på min egen profil, men også familiemedlemmer og min kæreste og venner har også kunne mærke på deres sociale medier, at jeg var blevet udsat til Perus landshold, hvilket jo er fuldstændig vanvittigt. Men det er klart igen, altså de vil så gerne vise den kærlighed over for spillerne, og det er jo ikke altid, jeg måske lige har tid til at svare alle sammen, eller ser alle de beskeder, jeg får. Så de prøver at gå igennem anden og tredje led for at komme ind til mig. Og man må bare sige, at som det er nu, hvor alt er positivt, og hvor folk selvfølgelig vil gøre alt for at vise den støtte, de har til mig, så det er jo dejligt at mærke. Og så må vi håbe, at det forbliver sådan i fremtiden. Jeg havde da mine bekymringer om, hvordan de ligesom ville tage imod mig, fordi at det der med, at man har levet som dansker, og hele min barndom har været i Danmark, aldrig været i Peru. Og så lige pludselig skal man stå der og støtte deres, eller være en del af deres landshold. Og så selvfølgelig, jeg havde mine bekymringer om, hvordan de ligesom ville tage imod den side af mig. Og det er også klart, at man var sådan lidt forsigtig, hvordan der var ledes, man lige skulle gøre tingene. Men jeg synes, de tog rigtig godt imod mig, og der var en masse interesse omkring mig, hvilket jeg også var bange for, hvordan de lige ville takle den. Men jeg synes, de var rigtig, rigtig søde mod. Og det var hele tiden en del af planen, at jeg skulle ned og mærke det hele første gang, fordi der var så meget nyt kulturmæssigt, og det her med sproget og nye kammerater og sådan noget. Så jeg var egentlig indstillet på, at det ikke ville blive så mange minutter, men selvfølgelig, når man er i det, så har man det med at glemme, og lige pludselig, når man går ind på et stadion med 50-55.000 mennesker, så vil man jo gerne ind og spille og vise, hvor god man er, og det er jo klart, det er selvfølgelig ærgerligt, men et eller andet sted, så var jeg forberedt på, at det ikke ville blive så mange minutter dernede. Og jeg synes stadig, at oplevelsen i sig selv, den var vanvittigt stor, at bare være en del af holdet. Jeg håber da selvfølgelig, at jeg får chancen næste gang. Jeg havde gode snakke med landstræneren her afrundingsvis efter kampene og inden jeg tog hjem, hvor han sagde, at han havde været rigtig tilfreds med den måde, jeg først og fremmest havde præsteret på banen.
Han synes, jeg var en rigtig dygtig spiller, og så synes han også, at det var helt magisk at se den måde, jeg var indgået i truppen. Og ligesom allerede havde fået mange af de gavede peruanske spillere til at snakke engelsk. Det havde han ikke regnet med, at de ville komme til. Så det synes han var rigtig charmerende. Så det er klart, jeg har da virkelig meget mod på at tage derned igen, hvis de også synes, at jeg skal have chancen igen. Og så er det selvfølgelig klart, så vil man ind på banen og spille og vise, hvor god man er. Dels for landstræneren, vise, hvor god man er over for ham, men også over for de mange fans, som har givet mig så meget kærlighed. Fremadrettet så kigger vi jo alle sammen frem mod spillere som fans frem mod 2026, hvor vi har et VM, hvor der er kæmpe forventninger til, at man kvalificerer sig dernede. Og i takt med, at der er lavet lidt om i tingene, og der er lidt flere sydamerikanske hold, som får lov at komme med til VM, så gør det selvfølgelig også chancerne for os endnu bedre. Så det er klart, at det er der er ligesom den største drøm i nær fremtid.